Nu vil vi lave et interview med Bo, som er kommunalpolitiker og kommer fra Østbroen i byrådet i Randers. Hvad er din mening om socialisme, konservatisme og liberalisme? Altså, jeg har faktisk en rigtig god holdning til socialisme, fordi hvis du kigger på Socialdemokratiet, så er det jo dem, som gennem 150 års arbejderkamp har gjort, at vi har det velfærdssamfund, som vi har i dag. De vil jo gerne have, at samfundet bliver mere lige. Og der er der nogle problemer i, når man som liberal, som jeg er, rent faktisk gerne vil have, at der er noget konkurrence, og der måske er en lille smule mere forskel mellem folk. Konservatisme, det er den sidste ting, som egentlig også handler om liberalisme. Der er noget socialt i det konservative ideologi, hvor man passer på arbejderne. Hvis man er socialist, så vil man gerne have, at de bredeste skuldre bærer mest. Og hvis man er liberalist, så er man sin egen lykkesmed. Hvilke udfordringer er der ved de forskellige? Altså, jeg ser en stor udfordring i socialismen, hvor jo man har en meget stor stat, som passer på os alle sammen. Vi betaler meget høj skat, som så gør, at vi får en meget stor pulje penge, som vi derefter fordeler ud igen til samfundet. Derved bliver vores samfund mere lige. Men der er også det, at man fordeler pengene ud til folk, som måske ikke er i arbejde. Og den støtte, som man deler ud, er ofte så høj, så den nærmer sig det, man kunne få, hvis man skulle arbejde. Og det vil sige, at der måske er nogen, som ikke ønsker at arbejde. Og det er en af ulemperne ved, at man har et system, der passer på en hele vejen igennem. Det liberale livssyn, det handler jo om, at man skal sætte gang i arbejdet og i folk. Og igen det der med, at hvis man er sin egen lykkesmed, så sørger man også for, at man skaber det liv, som man gerne vil have. Man tager nogle chancer, man tjener nogle penge, og hvis man er liberal, så ønsker man, at flere penge de bliver i borgernes lomme. Men ulempen er jo i virkeligheden, hvis man så ikke er god nok til at forsikre sig selv og bruger alle pengene, så står man jo med håret i postkassen, hvis det er, at man lige pludselig bliver syg, eller man bliver fyret fra sit job. Så det er en af de ting, man skal være bedre til som liberal, at passe på sig selv. Okay? Ser du udfordringer ved konservatisme? Det er lidt det samme som det liberale, men jeg vil sige, at en af de ting, som adskiller den liberale og den konservative, er jo, at man i den konservative ideologi gerne vil bevare, at man bevarer samfundet som det er, eller udvikler det i så langsomt et tempo, som man får sjælen med. Man meget snakker om i kommunalpolitik. Det er et godt spørgsmål, og det har jeg selv tænkt meget over, fordi da jeg startede i kommunalpolitik, der tænkte jeg, hvad er det i forhold til landspolitik? For i landspolitik, der er det meget, meget vigtigt, at man ligesom følger de ideologier, som ens politiske parti er bygget op på. Men i lokalpolitik er det anderledes, fordi der går man i højere grad efter at lave nogle gode resultater for borgerne i Randers. Og derved så er det et samarbejde mellem mange ideologier, som skal gøre, at man kan få nogle gode resultater. Så det er den store forskel mellem landspolitik og lokalpolitik.